Giv mig lidt fantasien, lidt jeg kan kigge på. Det er endnu en gang blevet tid til vinduesviskeren her i 3point.dk. Og Brøndby lyder, jeg skal i dag beklage, at jeg ikke har min vanlige gode mikrofon. Jeg har kun AirPods i dag, fordi lidt Liam Larum familie tænkte også lige skulle gå op i en højere enhed. Så jeg sidder hos min mor i Albertslund og optager. Kasper, du sidder i dit vanlige fodboldhybel. Præcis, i fred og ro. Yes. Vi skal snakke en masse Patrick Pence i dag, og så skal vi tale lidt svingdør, men først skal vi lige tale om vores partner her på Vinduesviskeren. En partner, det er Formatbiograf i Ballerup, og Formatbiograf i Ballerup, udover at vise en masse film alle ugens dage, så viser de også alle Brøndby udekampe på det store lærred derude. Så hvis man nu ikke skal til Herning på søndag, så kunne man overveje, om man havde lyst til at tage ud og se kampen i Format. Biograf på søndag, hvor de også viser hele optakten. Kasper, jeg kan høre rigtig meget, når du sidder og taster. Så kunne man jo overveje, om man havde lyst til at se ud og se kampen på det store lærred i Formatbiograf sammen med en masse andre Brøndby-fans. Anden partner her på Vinduesviskeren, det er Energihuset Danmark, som vi er flyttet ind hos, og hvor vores nye kontor ligger. Og lige en ting mere omkring Formatbiograf, nu nærmer vi os jo deadline day. Vi sætter snart billetter til salg, så I kan godt glæde jer. Det rammer jo en fredag i år. Fredag den 1. september lukker vinduet, så vi håber, der er mange, der har lyst til at komme ud og hygge med os, hvor de fleste ikke skal op på arbejde dagen efter. Så der kommer snart nyt, men det er også ude i Formatbiograf, vi afholder det. Kasper, der er kommet lidt gang i den ude i Brøndby. Det må man sige, og jeg sidder og tænker lidt, at det kunne være sjovt at finde det lydklip frem fra en uge siden, hvor vi taler sammen, og hvor jeg lige nøjagtigt når at sige, at jeg ville blive slemt skuffet, hvis ikke der var en ny målmand på plads i næste fredag, tror jeg, jeg siger. Og det må man sige, den holder Brøndby lige nøjagtigt inden for skiven. Så du er ikke slemt skuffet i dag? Nej, det kan jo ikke være, i og med at de har adresseret et af de issues, store issues, der var i truppen. Så nej, det er ikke. Hvad skal vi kalde det? Under omstændighederne, så er jeg moderat tilfreds. Jamen, så lad os se lidt nærmere på ham her, Patrick Pence, og hvad han er for en. Det er jo en etårig lejeaftale med købsoption, Brøndby har. Men hvad er det for en ny nummer et, Brøndby har fået? Jamen, det er jo en det er ikke ung østriger. Det er ikke ung, som det skal man også huske på, når man nu henter sådan en som ham. Jamen, man henter jo trods alt en, hvis man skulle en til en skulle erstatte Mads Hermansen. Det kan man jo sjovt nok ikke, fordi det koster en til en Mads Hermansen koster jo 7 millioner euro, sådan, hvis man ligesom skal være lidt firkantet i det. Så det er jo klart, at han er 26, bliver 27 til januar, så det er jo ikke fordi, det er et ung talent på den måde, men omvendt igen, Brøndby har jo før haft held med at hente de her midt 20'erne-ish målmand ind, og så udvikle mig selv videre. Så det skal man ikke, det er ikke det, jeg vil lade mig overhovedet blive ramt af, samtidig med, at han har også trods alt lidt erfaring, det er upside'en i det. Patrick Pence, østrisk produkt fra, spillede sine helt unge år i en eller anden uudtalelig lille østrisk klub, var forbi Salzburg. Derfra kom han, det er kun ind omkring ungdomsholdene, og derfra skifter han sig til Austria Wien, og det gør han i, jeg tror det er en 13-14 stykker eller sådan noget lignende, og har så et seniorforløb, seniorforløb indtil 2022, hvor han ligesom måske i virkeligheden får taget nogle lidt dårlige beslutninger i karrierevalget, som så har ført ham til at være i Brøndby i dag. Ja, fordi han bryder igennem i Wien, og hvad sker der så? Jamen, altså han er jo førstevalg, og er det et par sæsoner, og bliver også kåret til ligaens bedste keeper, og generelt, altså gør det godt, en god målmand, ung talentfuld målmand, og vælger så i 2022 at lade sin kontrakt løbe ud, fordi det melder han jo allerede ud i noget tid i forvejen, han vil gerne ud og prøve sig i udlandet, og det bliver så, nu er mit franske rigtig dårligt, men Stade Reims, jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Det ved jeg ikke. Hvis man skulle sige det ordentligt også, så var det Reims, men jeg tænker, det hedder Stade Reims. Ja. Hvor han jo faktisk starter som førstevalg, men bliver et, vi siger offer, men det er det jo et eller andet sted, fordi der kommer altid en konsekvens, når man har en dårlig sæsonstart, for de første 7 kampe, hvor Reims
er rigtig dårlige. De tillader rigtig mange muligheder imod, så man kan sige, man skal ikke lade sig forskrække af, at han indkasserer de her 14 mål i 7 kampe, og de får nogle snitter undervejs, for det er jo også bare, altså det er helt reelt, at de prøver at ramme, de var bare et dårligt hold, de kom dårligt ved start, og det koster ham noget, det koster ham så pladsen som målmand, og det er jo som det er med de her positioner, jamen det er jo ikke, hvor du kan give ham nogen, du kan ikke give ham 5 minutter i slutningen af en kamp, eller spille ham på venstre bakke, hvis han er stopper, eller et eller andet den stil, vel? Så man kan sige, han havner på bænken, og der sidder han ind til januar, og de Rem, de går som en af deres egne unge franske målmandstalenter i stedet for. Januar, der bliver han så hentet til Leverkusen, og hvad der, altså skriverierne i medierne er, at han skal ind og dække et hul, altså han bliver hentet som backup keeper til Leverkusen, det ved han godt, og det er præmissen for at skifte, og jeg tror også, Lukas Radetzky, han er ude og udtale, at de havde en skade, som gjorde, at de havde brug for en ny keeper, og det var så Pens, der skiftede dertil, hvor i øvrigt er Radetzky til samme medie, udtaler, at under hans opfattelse har det hele tiden været meningen, at Pens han skulle videre her til sommer, og det er jo så, igen, som man skal sige, har han været Brøndby første valg? Nej, det har han åbenlyst ikke. Det tror jeg, vi alle sammen godt, de fleste af os i hvert fald kan ikke genkende det til. Altså, der har jo været et vist forløb med en svensk målmand, der har været Lukas Lund så meget indover, og formentlig har der jo også været nogle andre på en eller anden liste, hvor man siger, man har forsøgt lidt af, fordi når du når hen til medio august, og Pens bliver lejet nu, så man siger, han kunne også godt være blevet lejet for 2 år siden. Jeg nægter at tro på, at han først har set skriften på væggen nu. Altså, Radetzky er anført i Leverkusen, han har jo åbenlyst været første valg. Så ja, Pens, han er en, som jeg også gør på 3 point, en nødløsning, og det, man skal ikke lægge noget negativt, det skal ikke være alt for negativt ladet ord for det, men det er en nødløsning, når du går ud og bliver brændt af dine første muligheder, og går ud og henter en på en lejeaftale, hvor vi siger, okay, det er en lejeaftale, det er et år. Rygterne siger, der er en købsoption på ham, som at sige, jamen er han god, får han et godt år, fint, så er det ham, man kan gå med, men det er jo klart, at det mest fornuftige havde jo været, at man havde haft en langsigtet løsning, som vi siger, okay, det er en keeper, hvor man kan lægge en eller anden form for tidslinje og sige, okay, hvis vi siger 3 år frem, så kunne man kalkulere med et salg, og så kunne Egidius måske være klar, eller et eller andet. Det er altså, ja, det er en nødløsning. Men hvad er det så for en nødløsning, Brøndby får i målet? Altså, hvad kan han, og hvad kan han ikke? Jamen, hvis vi, altså, jeg tænker næsten, det er sjovt at starte med at sige, det han ikke kan fra starten af. Så kan vi altid tage det positive bagefter. Jamen, altså, det er jo lidt som Mads Hermansen også bøvlede lidt med i starten, og også gjorde egentlig sådan gennem tiden, selvom han blev lidt bedre til det, eller blev bedre til det, så er det jo luftspillet, det er duelspillet feltet. Altså, det er de her bolde på, om det er på indlæg, eller på hjørnespark, eller hvad det er, hvor man siger, man skal ud og dominere feltet, som det, man kan jo populært sagt kalde det. Det er hans i virkeligheden hans største udfordring. Ikke den fysisk største keeper. Han er listet mellem 1,83, 84, 85 nogle steder, men ikke et, hvad skal man kalde det, muskelbundt, undskyld forkert. Så ja, det er der, hvor udfordringen er for ham. Hvad kan han? Så er det positivt. Han kan heldigvis tage med hænder. Det var en god start. Jamen Pens, han er for det første, hvis vi skal ligesom sådan break det ind, han er venstrebenet, og det er mig bekendt, det var næsten Radetzky, der var den sidste venstrebenet keeper, tror jeg, Brøndby havde, og før det Måns Krogh jo tilbage i tiden. Men Pens, han er teknisk dygtig, altså hvis vi starter nede fra op, han er god med fødderne, han er rigtig rigtig komfortabel ved at spille bolden op. Det kræver selvfølgelig også, at du skal have en gameplan, hvor du gør det, så man kan sige, at han kan være nok så dygtig, hvis ikke det bliver brugt i gameplan. Men altså, han er en spiller, som er rolig, og det er ikke, vi snakker ikke bare altså en aflevering tilbage, så kan han få en aflevering hen til en upresset medspiller. Men han er en spiller, som er komfortabel i at aflevere den under pres. Altså, han er ikke bleg for, uden at det bliver ren desperado jeopardizing, så er det ikke, fordi han er ikke bange for at få den under pres og spille sig ud af det pres. Det har jo bare en betydning i dag og i moderne fodbold, hvis man som angribende opbyggende hold har en keeper, man siger, at du kan bruge ham i opspillet og bruge ham til at tiltrække noget pres, for det er alt andet lige en ekstra brik, hvis du kalder det, som modstanderen skal udenom. Og det gør bare, at man kan investere sine spillere højere i banen, nogle af de andre i hvert fald. Så det er helt klart en af hans styrker. Og han er ganske fornuftig med højrebenet også, men altså som sagt venstrebenet, men altså helt komfortabel igen med at spille med højre også. Ja, jeg var ude at se lidt træning i dag, hvor som var hans første træning,
Og i de spil, de havde til to mål på større og mindre bane, særligt når de spiller på den lille bane, er målmændene jo meget med med fødderne. Og der lagde jeg også mærke til det der med, at han brugte begge ben relativt meget i spillet med fødderne, altså uden at det så ud til at genere ham. Det faldt ham meget naturligt. Ja, og det er, altså, det er netop ikke, altså, det er ikke fordi, det er den der, nu kalder det målmandsben, altså det er en helt, altså han har en helt fin kontrol over bolden, når han har den. Så ja, det synes jeg, det er et punkt, som springer meget i øjnene i hvert fald i forhold til det positive, hvis man skal komme ind forbi det. Derudover så, altså på mange måder er han lidt hen af type-wise, lidt ligesom, Leopold Wallstedt, som nu gik til Blackburn i stedet for. Altså som sagt, teknisk dygtig, pasningssikker, fordi han er meget dræt, han er meget refleksstærk, altså han er, ja, hvad skal man sige, spændstig, altså sådan en springfætter. Altså han er god på stregen, han er god tæt under mål. Noget jeg bemærkede, vil jeg sige, det var også i de her 1-1-dueller, han er sent til at lægge sig ned, og jo senere du er til at lægge dig ned, jamen, jo mere lukker du vinklen ned, og jo mere tvinger du angriberen til at skulle blinke først, og tage beslutninger om, hvor man skal afslutte, så det er også umiddelbart noget af det, som tæller for. Og så er det jo bare det med keeper, som det er. Det er svært nogle gange at se, fordi det er jo også et spørgsmål om, hvordan falder han til i gruppen, hvor vokal er han. Det er svært at vurdere i forhold til, når man ikke, jeg kunne ikke finde nogen gode kilder på, i forhold til, hvad skal man kalde det, forsvarsledelse. Så det er et åbent spørgsmål, og det er også et spørgsmål om, hvor godt bliver han tilpasset gruppen, i forhold til at tage styringen med det. Og det skal man jo gerne have en keeper, der formår at gøre relativt hurtigt, for at få kontrol med det. Ja, og til det kan jeg så også sige, at nu har vi jo her på det sidste hentet et par spillere i Suzuki og Kovalchik, som ikke kan tale engelsk. Altså, jeg var lidt spændt på ham her, fordi en østrigsk keeper, der selvfølgelig taler tysk og har spillet i Tyskland og i Østrig, og så en kort periode i fransk fodbold, hvor jeg tænker ikke, det er alle, der snakker engelsk dernede. Så sådan, jeg var lidt spændt på, hvor meget engelsk han eventuelt tale, men han er fuldstændig flydende på engelsk, og er lavet interviews uden problemer og kunne formulere sig rigtig, rigtig godt. Og jeg tænker også, de taler meget engelsk i Leverkusen, men det er jo også der er jo mange, som har tysk som første sprog, som ikke nødvendigvis er super gode til engelsk, men det bliver altså ikke et problem for ham. Det er meget åben, meget åben person, som allerede så ud til at falde godt ind i det med sine holdkammerater, selvom han nærmest kun lige havde mødt dem ud på træningsbanen, altså ikke sådan en, der stod og holdt sig tilbage, var mit indtryk overhovedet. Så sådan personligt altså, spændende. Under de præmisser, der er, under de omstændigheder, der er nu for den situation, som Brøndby havnede i, jamen så er det en fornuftig nok, nu siger jeg transfer, det er jo et legemål, men altså, ja, i hvert fald indgående siden. Det eneste, man så kan ja, anfægte, det er jo så en helt generel kritik, måske af den sportslige ledelse i Brøndby, i forhold til, at man ender med at reagere frem for at agere, og stå med den her, jamen nu, om man står på søndag eller ej, så har man i hvert fald spillet 3 kampe hen i sæsonen, før man får en ind, og som ikke har fået preseason, osv. Så det er nok den største anfægtelse, det er, at man reagerer frem for at agere på transfermarkedet. Der må man så også bare sige, at det er jo lidt måske i virkeligheden et trademark, som CB har, og det er jo bare sådan, hans style of business er, og så kan vi være enige eller uenige med den, han er nok rimelig ligeglad, men det er jo så bare sådan, det er, når det er ham, der sidder der i hvert fald, som det har været hidtil. Og så er det jo en målmand, som ikke har spillet en fuldt betydende kamp i lang tid. Jeg spurgte ham i dag, om hvorvidt han er klar til, og hvis trænerteamet synes, han skal stå allerede på søndag i Herning. Og der sagde han, at han havde jo været igennem en fuld preseason i Leverkusen, og den tyske liga starter i den her weekend. Så i forhold til, hvor han skal være rent fitnessmæssigt, og han havde stået 2 kampe i preseason, så rent sådan på fitness og så videre, er han fuldstændig, hvor han skal være, fordi hans preseason har bygget op til, at han alligevel skulle, altså at det var den her weekend, ligaen startede, så er der jo kun det med rusten i forhold til kamp, skarphed, alt det du ikke kan træne.
Og det er jo igen også det her, også noteret man på 3 point, at netop det her, den ubekendte faktor. Downsiden, det er russen, der skal banke sig. Upsiden, det er, at han har en, alt andet lige, en motivation for at skulle lykkes. Altså det er et år uden spilletid. Han skal lykkes nu, og han vil også gerne, altså det er jo, igen, nu motivtolker jeg, men altså, alt andet lige, kunne jeg dårligt forestille mig, at han ikke vil bevare sin plads på det østrigske landshold. Han spillede en rigtig flot kamp sidste år, tror jeg, mod Frankrig, som han bruges for. Det var, han jo spillet for Østrig mod Danmark. I den der kamp, hvor lyset gik. Det kan jeg ikke sige. Det var faktisk hans første kamp fra start. Mængden af video bragt mig forbi en chance, han reddede for Josef Poulsen. Så ved jeg ikke, hvor meget man skal lægge det, eller ej. Jeg tror, der er mange, der har reddet det. Noget ja, Josef men i hvert fald, så må jeg sige, for nu at vende tilbage til det seriøse igen, at jamen, han er inde omkring det østrigske landshold, og hvis han vil gøre sig forhåbninger om at skulle stå der, jamen, så skal han spille. Så upside'en er jo, at du har en motiveret spiller, der vil lykkes nu, fordi det er hans altså, billet til at gøre sig gældende igen, og han kan jo bare kigge på sine sidemarker i Leverkusen for at se, hvad en god sæson eller god sæson også i Brøndby kan medføre, og som 26-årig, jamen så er han de første, måske 10 år nu tilbage, så ja, det er upside'en i det, det er, at du har en spiller, som ja, som vil, som har brug for det, lad mig sige det sådan, har brug for at lykkes nu. Plus en upside i, at når vi nu er ude i det her, som du kalder nødløsninger, det synes jeg egentlig ikke er for meget at kalde det, at det så bliver en lejeaftale med købsoption, gør jo også, at man kan sige, hvis det bliver en gigasucces, så kan Brøndby jo slå til og tilknytte ham permanent. Hvis ikke det lige viser sig at være det rette match, jamen så kan man søge videre. Og jeg kan også forstå, at Leverkusen har hentet en ny målmand i Manchester United, Matej Kovar, som også skulle være et stort talent. Så jeg synes ikke, det ligger i kortene, at Patrick Pintz efter en god sæson i Brøndby skal tilbage og være første målmand i Leverkusen. Så der kunne godt... Det sagde jeg slet heller ikke. Den eneste risiko, der er i det her, det er jo så, hvis han har så god en sæson, som man siger, han siger, det er fint, men der er sgu nogle større muligheder ude for mig end Brøndby, og så takker nej til det købstilbud, og så kan Brøndby have nok så mange købstilbud, hvis ikke han selv takker ja. Så det er is i maven, og så må man vurdere, hvordan det går, og så må man sørge for at nurse ham, så han har det godt, og så må vi jo så se, om ikke præstationer kan blive, eller kampen kan blive leveret nogle gode præstationer, eller han kan levere det i kampen. Yes, han får nummer 1, og ja, så må vi se, hvor hurtigt Jesper Sørensen er god til at kaste ham i kamp. Kasper, der er også kommet lidt gang i svingdøren den anden vej på Vestegnen. Kan du lige opsummere? Ja, nu kan jeg dårligt huske, om Marinus, det var i sidste uge. Ja, det den var, havde vi med. Den havde vi med. Jamen, så er det er jo Carl Bjørk, vi har fået ud af døren, som jo, ja, det var jo, altså, taget betragtning af, at han har en af de længste kontrakter i truppen, så er det jo en fin aftale, som vi må formode, altså både svenske og danske medier skriver om, den her lejeaftale, der løber resten af 23 plus hele 24, når den så overstået, så vil han så have landet år tilbage stadigvæk af sin kontrakt i Brøndby. Brøndby kan, man kan sige, gør han det godt, så kan man jo gøre forhåbninger om et salg om halvandet år, og det er jo sådan set opsejende det, fordi det er bare, det var en spiller, som skulle ud, og sådan er det, altså langt fra spilletid, langt fra at have den kvalitet, der er nødvendig, har spillet 15 minutter, tror jeg det var, jeg talte til i år. To indskiftninger på 10 og 15 minutter i foråret, i de allerførste kampe. Ikke spillet 10 minutter siden marts. Derudover skal vi tilbage til april sidste år, før han spillede lidt. Og det er jo bare en spiller, som var fyldt og som skulle ud, og ikke en type, som man skulle gentage i forhold til, hvad det er, man hentede ind. Nej, og rigtig fint for ham med en lidt længere lejeaftale. Han har jo nærmest været konstant skadet i sin tid i Brøndby. Så hvis han kan komme ind i et godt flow i en klub, hvor de kender ham i forvejen, og ved, hvad han kan, så vil det jo være... ja, så jeg på Carl Bjørks vegne er det sgu nok bedste løsning, altså, der overhovedet var. Det er jo en win-situation, fordi hvem skulle være interesseret i en spiller, som dårligt har spillet minutter i halvandet år, som ikke har scoret et mål i halvandet år, som... er så langt, altså så langt ude i glemslen i Brøndby, så altså, han ville jo ikke engang, han har ikke engang spillet til at være på bænken, og du ville jo ikke engang give minutter i en, hvis de så ellers eksisterede, Future Cup-kampe, men altså, du ville jo ikke bruge ham, og det ville jo bare være en spiller, som du kunne gå og kigge på, en altså, det var en skandinavisk Antartek.
tror ikke, han tjener lige så meget, men... Nej, men gudskelov. Så det er altid meget godt. Og så skal vi lige forbi den springfarlige Justin Che, som er rådet til Arbe Den Haag. Ja. Og det er jo lidt, det er jo en Jean Lacris-aftale. I og for sig ikke, at man sender en spiller som Justin Che ud, fordi som jeg også sagde, da han blev rygtet hertil eller hentet til Brøndby, at det var ikke en spiller, som... Altså, jeg havde svært ved at se ham få minutter overhovedet i Brøndby, i hvert fald i den her sæson. Og igen, så kan man sige, selvfølgelig, der er altid potentiale og udvikling og bla bla bla, men i den her sæson, nej. Jeg kunne simpelthen ikke se ham få minutter. Så isoleret set er lejeaftalen fin. Der hvor, jeg vil ikke sige, kæden hopper af, men der hvor det jo så bliver lidt, man sidder tilbage med den her smag, det er jo fordi, man lige præcis sender ham til den klub, man gør. Og ja, hvis man skal tage den ene farve briller på, så er det jo fin mulighed at have, hvis man ser på udviklingen, man sender det til en klub, hvor man siger, at man har en bevæggrund for at skulle spille ham, for at gøre ham bedre, men der hvor, hvis man så tager de briller af, tager nogle andre på, og det er de briller lidt, som jeg desværre også rammer lidt ind i nogle gange, men så er det jo lidt det der med, at der skulle jo være vandtætte skodder mellem de klubber, og jeg synes, altså, ja, jeg synes, den er svær, og jeg synes, det er ærgerligt. Havde der været, lad mig sige det sådan her, havde der været andre muligheder, andre klubber, man kunne sende ham til, så havde jeg foretrukket det. Men nød lærer en øjen kvinde at spænde, eller i hvert fald tvinger hende til det. Og det er jo et eller andet sted måske det, der er. Og så kan man diskutere i virkeligheden bevæggrunden for at hente til i første omgang. Men det er jo nogle årsager, hvor man vurderer, om man kan udvikle ham til det. Og det håber jeg virkelig, det er, at vurderingen har været, at man kan udvikle ham til Brøndby. Fordi jeg vil være ærgerlig over, hvis man begyndte at bruge det som sådan et brohoved til at lande spillere, og så skulle fordele det rundt. Det er ikke det, som var hele præmissen for det her. Ej, det vil være et skråplan, og noget, som jeg synes er med til at gøre den her handle lidt mere kurios, det er også, at i Ardo Den Haag, skal han konkurrere med spilletid, eller om spilletid, med blandt andre en lejesvend på højre bak fra, tror vi, Augsburg. Altså, det ja. Altså hvis man vurderede, at spilletid var vigtigt for Justin Che i hans udvikling, så havde jeg lidt håbet, også fordi, altså hvis man tager, hvis vi siger fint, det her det handler om et decideret udvikling, så og for Brøndbys bedste, så er det fint, at man sender en ung spiller på udleje, jeg synes, det var noget, man skulle gøre meget mere, men med de her nye udlejningsregler, der er, som man har indført i FIFA, jamen så ville jeg være ærgerlig over, hvis Justin Chase udleje blev brugt på noget, som ikke gavnede Brøndby på lang sigt. Fordi så synes jeg, man skulle se andre steder hen i forhold til muligheder for udleje, hvis det var sådan. Men igen, jeg synes, det er så svært, fordi jeg, i bund og grund, så vil vi jo alle sammen gerne have, at Brøndby skulle være en selvstændig klub. Altså helt uden bånd på den måde til nogle andre steder. Desværre så er virkeligheden bare som den er, og det er, jeg synes den er svær, jeg synes den er ikke, den er, jeg synes ikke, det er ikke en udleje, hvor jeg sidder tilbage med en ubetinget god smag i munden, med, hvad skal vi sige, det bagvedliggende, men i forhold til præmissen om, at Chase skal udlejes for at få spilletid, så er det fint, fordi han var ikke kommet i nærheden af det i Brøndby. Nej, og man kan sige, jeg har også tænkt tanken over den sidste måned, fordi jeg synes, når man ser på Chase, så ser man sådan en, altså jeg kan virkelig se noget rå potentiale. Han har en vanvittig fysik, han har nogle spændende elementer i sit spil, han er hurtig, han er god teknik, altså, men det skal slibes til, og det skal slibes til med spilletid, og det er det, han har slidt med at få på højeste seniorniveau her de sidste par år, hvor han har været i Bayern München og Hoffenheim og så videre. Men jeg tænkte bare, at det kunne have givet mening, det var i hvert fald de tanker, jeg har gået med den sidste måneds tid. Sådan, kunne man lege ham ud til Hvidovre, Lyngby, HB Køge, et eller andet, hvor han så kunne fortælle, altså hvor han kunne falde til her, hvor han jo skal bo, forhåbentlig, hvis det her, han skal spille om i flere år, altså han ligesom kunne få en base her, og bare få de der fodboldminutter. Nu rykker han til Holland, næstbedste række, sikkert fint måde at blive matchet på. Whatever. Ja, det tror jeg også opsummerer meget godt. Og fanafdelingen er jo gået ind i det her, og har Claus Bjørn Billehøj, fanrepræsentanten i bestyrelsen, bedt om at ligesom få fuld transparens omkring den her handel, som har fået mange op på barrikaderne i forhold til, hvad det lige
hvad det lige der sker. Vi skal bare have fuld gennemsigtighed, så vi kan være med. Snakkede vi om Hedlund? Nej, tror jeg ikke, vi gjorde, fordi nu var det jo nærmest den her... Nej, og det falder jo lidt i tråd med, nu vi tager Hedlund, tilgangen af vores ven, den vestegnske Suzuki, Yuji Suzuki, at han som type, så krævede det, altså han skulle ind og spille en rolle, og ja, altså igen, henter du, altså du, man skal jo ikke tage en spiller som ham, og sige, nå, men ham kan vi måske bruge om et år, to år, tre år. Han skal jo gøre sig relevant relativt hurtigt. Og hvis man så kigger på den sammensætning, der er i truppen, så vil sige, ja, der er rimelig mange op foran, og der er rimelig mange, som man står i kø, og de træder hinanden i hælene alle sammen. Bjørk var ikke aktuel. Hedlund var jo lidt den her samme type. Og der må man sige, logisk set, ja, du får aldrig mig til at sige, at Hedlund han skulle forlade Brøndby. Logisk set er det en rigtig beslutning. Så må så diskutere, om det er galt eller genialt, at CV han forlængede ham i foråret. Det er genialt, hvis Brøndby ender med at få en transfer ud af det. Det er galt, hvis det er, at Brøndby ender med at, hvad skal vi sige, få, altså det ender som en dårlig handel, hvis det nu er, at der er en sign-on-fee og sign-off-fee og alt muligt andet, og man ender med en reg. Så må sige, så synes jeg ikke, det er en fair behandling af Hedlund. Så kunne man lige så godt have sagt tak for alt her til sommer og givet ham en pæn afslutning. Jeg synes rent personligt, og som altså ud over fodboldspillet, så synes jeg ikke, det er en, jeg synes ikke, det er en fair eller rimelig afsked at få på den måde at blive kørt ud på sidesporet, især ikke, fordi han faktisk gjorde det godt i preseason. Så kan jeg godt være lidt ærgerlig over, at det foregår på den måde, at man ikke så sagde et pænt farvel til ham til sommer. Men altså igen, strukturelt i truppen, så er det fornuftigt, og det er en spiller, som alt andet lige ligger højt i lønstrukturen, og som jo også et eller andet sted ikke er tjent med at sidde på bænken og skulle kigge derudefra og ikke få minutterne. Så ja, det er en rigtig handel, hvis det bliver til noget, det der, som der skrives om i forhold til Elfsborg. Men det er også en, der niver lidt, når man tænker på hans historik i klubben. Ja, men trupstørrelsen bliver formentlig sænket over de kommende uger, og så må vi se, om der kommer noget ind, om der kommer mere ud. Vi holder i hvert fald øje, Kasper, og er tilbage igen i vinduesviskeren i næste uge. Yes, det gør vi. Tak til partner Formatbiograf. Husk at finde link til billetkøb til søndagens kamp i biografen. Det kan du finde i show notes her, og i artiklen, der følger med vinduesviskeren. Og tak til anden partner, som er Energihuset Danmark. Den største tak, den går som altid til jer. Og især jer, der er medlem af 3 Points Venner, for det er faktisk jer, der sponsorerer alle de analyser, Kasper han skriver hos os. Og dem kan vi se på læsertallene, der er mange af jer, der er rigtig glade for. Så bare en stor tak, tak til jer også. God weekend. Vi ses i Herning. Og ja, igen i næste uge. Tschüss.